Hej. Jeg aner slet ikke, hvordan jeg skal starte den her video overhovedet. Hej og velkommen til endnu en video på kanalen. I dag der får I simpelthen kun mig og ikke nogen andre. Det er den første video, jeg laver helt alene. Der er ikke nogen andre, der er ikke nogen venner, der er ikke noget, der er mig. Og nu tænker I sikkert, hvad skal den her video handle om? Og det min mening egentlig er med den her video, det er, at jeg synes, at I skal lære mig at kende. Nu tænker I sikkert, Albert, vi kender allerede dig, og vi ved, du har en hund, og vi ved, du har der, og vi ved, du bor i Helsingør, og jeg har aldrig lavet en video, hvor jeg sætter mig ned og 100% mig selv. I er vant til, at jeg plejer at sidde og lave lidt af... Hej, og velkommen til! I dag, der er det simpelthen en endnu Q&A. I dag, der har vi Mester Krille med. Mester... I ved, der er sindssygt gang i den. Og grunden til, at jeg laver den her video, er fordi, jeg gerne vil vise jer mig. Jeg vil gerne vise, hvem er Albert. Jeg er måske ikke lige som I går og tror. Der er ikke altid bare knald og gang i den i mit liv. Og jo, hej. Eller selvfølgelig, altså, jeg synes meget er nice. Jeg synes, alt er nice, og man skal tage livet som en gave, og man skal have det nice. Men I er vant til at se mig lidt fra en anden side. En side, hvor jeg er mere overgivet og er en slags rolle på en måde. Jeg ved ikke, om I ellers kan lægge mærke til det nu, men I ved, lige nu er jeg bare 100% mig selv. Jeg slapper bare af, hvor hvis jeg vil lave en video normalt, vil jeg være meget mere yes, og hej, og kæft for det kører, og ja. Men det er fordi, at du ved, i dag, der synes jeg bare, at I skulle lære mig at kende. Albert, ikke rolle Albert, ikke sjove Albert, men Albert, hvem er Albert? Hvem er jeg? Jeg har bare virkelig haft lyst til at lave en video, hvor at jeg bare 100% mig selv. Altså for mig er det her ikke en underholdende video. Altså den video, jeg laver her, vil jeg ikke synes skulle ud på YouTube. I hvert fald ikke på min kanal. Fordi jeg føler ikke, det er underholdning. Jeg føler ikke, at sidde bare og snakke til et kamera, der sker ikke noget. Der sidder en gut i et rum. Det kunne være hvem som helst. Altså hvorfor skulle I lige vælge at se mig, i stedet for at se en eller anden? Så jeg følte egentlig bare for, at nu har jeg sindssygt mange følgere. Jeg tror ikke, vi er lige ramt 100.000 abonnenter, og det er for sindssygt. Tak for det. Det er jeg så glad for. Mega, mega mange gange tak. Det er ikke en 100k special, det her. Der skal nok komme en 100k special, det skal I glæde til. Det er crazy. Og jeg vil egentlig snakke om det der med roller, og det der med, hvem man er, hvorfor man gør, som man gør. Grunden til, at jeg laver de videoer, som jeg laver, hvor de er lidt overgivet og glade og nice og gang i den. Det er jo ikke fordi, det bare er, okay, det her er ikke mig. Alle de andre videoer, I ser med mig, det er ikke mig, det er ikke Albert. Fordi det er mig. Det er også 100% mig. Jeg vil måske bare sige, det er en rolle af mig. Prøv at tænke det på jer selv, hvis nu, at du ved, der er nogle dage, hvor I er mega glade sammen med veninderne, og I er tivoli, og der spiller også en rolle over for hinanden, hvor I måske spiller en rolle over for hinanden, at okay, du er lidt den sjove i vennegruppen, og du skal lige være lidt sjov over for de andre. Du ved, så man har forskellige roller, og jeg har egentlig bare valgt lidt, at min YouTube-rolle er en, du ved, det er bare min sjove side, det er min underholdningsside. Fordi jeg føler ikke, at sådan noget her skal med YouTube. Jo, selvfølgelig, altså, der er rigtig mange beauty-blogger og forskellige ting, der laver nogle videoer her, hvor de bare sidder og snakker. Men jeg synes personligt, det er røvkedeligt. Altså, jeg vil aldrig se den her video. Altså, der sker ikke noget, man sidder bare og snakker. Jeg har det som, at man kan lige så godt sætte en podcast på, eller der er måske ansigt med på, men det her er på en måde mere en podcast end en video, vil jeg sige. Fordi I sidder bare og hører på mig. I kan lige så godt sidde på Facebook nu ved siden af og høre mig snakke. Det er ikke fordi, jeg sker noget spændende. Det er bare mit ansigt og min mund, der snakker. Hvor at en normal af mine videoer er man nødt til at se med, fordi du ved, der sker hele tiden noget, og så er man nødt til at se, hvad vi laver der og der og der. For mig er det her virkelig svært at lave sådan en her video, selvom man ikke skulle tro det. Det er ikke svært, det er bare mærkeligt, fordi jeg har aldrig lavet det før. Altså lige nu, jeg sidder bare og snakker. Jeg føler aldrig nogensinde, jeg har siddet og snakket. Du ved, jeg har følt, at der har været en mening med det hele. Du ved, hvis man, selvom man laver en challenge, så bliver der stadig mig, men det er bare en overgivet mig. Du ved, oh, yes man, og du passer på lige nu. Læg dig ned. Men grund til, at jeg har valgt at gøre sådan, er fordi jeg elsker at lave skuespil. Altså prøv at høre, jeg elsker at underholde folk og lave skuespil og vise, hvad jeg kan. Og det jeg føler, at jeg kan på YouTube. Men efter mig Anton har lavet hver vores kanaler, har jeg følt, at jeg har været nødt til at lave lidt den her video, hvor jeg sidder og snakker og fortæller om det der med roller, hvordan jeg er også bare normalt. Der er rigtig mange af jer derude, der møder mig. Og når I typisk møder mig, så spørger jeg om to ting. I siger enten, du er meget højere end jeg troede. Og ellers så siger I, du er meget flinkere i virkeligheden. Jeg troede slet ikke, du var sådan der. Hvor der kan jeg godt bare begynde at tænke, at altså, ja, hvis du synes, jeg er flink, så er jeg flink. Hvor jeg tror, at der er mange, der tænker, når jeg laver de her YouTube-videoer, at de tænker, okay, fuck, Albert er ond mod Morten. Og shit, man. Albert, du skal ikke være sådan mod Morten. Han bliver ked af det. Og hvor altså,
Det er planlagt. Typisk inden vi laver en video, eller når vi er i gang med video, så siger jeg, ej mor, så sig lige det der, og så gør de det der, og så gør de det der. Og det er ikke, altså det er ikke fordi I bare skal tænke, åh, alt er bare manipuleret, og alt er bare, men du ved, sådan hænger det bare sammen. For at kunne lave en underholdende video, er du bare nødt til at kunne lave nogle elementer, hvor at det er planlagt. Altså selvfølgelig, prøv at fjernsyn, alt er planlagt. I tænker, der er et juleshow til jul på DR, det der filmet 2 måneder før. Altså Bubber, han er overhovedet heller ikke, som han er på fjernsyn, der laver han også en rolle. Du ved, Bubber er også mega meget gang i den, og men når man møder ham i virkeligheden, er han bare helt low person og stille og rolig. Så det er det der med, at man har forskellige roller, og hvordan folk ser en. Hvor at der er rigtig mange, der begynder at se mig som sådan en, åh, det er bare en fjollet gut, der ikke, han kan ikke noget, og det eneste han kan, det er bare at være fjollet, og der sker aldrig noget for ham. Hvor der ligger meget mere i det, altså der er tænkt meget mere over i det. Jeg vil ikke bare lave sådan en video her, fordi det er ikke underholdning. Jeg føler ikke, det er underholdning. Altså ligesom også, jeg er blevet sanger nu. Jeg har altid lavet musik. Det har dog været lidt dårligere, men jeg har altid spillet klaver. Jeg har spillet klaver i 5 år. Min far er også musiker og laver også musik. Min farfar er også musiker, og min farfar har også ligget på danstoppen nummer 1 eller sådan noget. Så jeg ved, lige der ligger det bare til familien, hvor folk tænker, altså jeg har også fået sådan nogle kommentarer, Albert, du kan ikke både være musiker og sanger, hvad sker der? Hvor jeg bare sådan, det er det jeg kan lide at lave, så hvorfor må jeg ikke lave det? Det er bare en anden side af mig, måske lidt mere. Musik er ikke så fjollet til mig, jeg tager det meget seriøst, jeg tager det dybt seriøst. Også den her video tager også mega seriøst, hvor mine andre videoer er måske sådan lidt mere. Det er fjol, dem tager jeg også dybt seriøst, men der tager jeg ikke min rolle dybt seriøst. Men når jeg sidder og klipper og skal have den ude og sådan noget, jeg tager det dybt seriøst. Jeg tror, grunden til at jeg også laver det her, hvor jeg laver lidt mere underholdning og gang i den og masser af ting, er fordi jeg rigtig gerne vil være skuespiller. Altså jeg synes bare, der er mere underholdning i det. Altså det er egentlig bare det, jeg har at sige. Der er 2 YouTuber, som jeg ellers ser rigtig meget i Danmark. Det er Morten Mønster, og så er det Alexander Husum. Og nu er det ikke for at hænge nogen ud eller noget, men altså hvis nu har jeg også mødt alle YouTubers i virkeligheden, hvor man kan bare mærke, at der er nogle personer, der bare er anderledes i virkeligheden. Når folk møder mig, jeg har hørt fra nogle af de andre YouTubers, når de møder mig i virkeligheden, så tænker de, okay, altså er Albert sådan der, og nå, de møder mig selvfølgelig også, hvor jeg er mega fjollet ad gangen, fordi det er også en side af mig. Du ved, jeg har også sider nogle gange, hvor jeg fucking sidder og græder. Altså for eksempel i går aftes, jeg skulle ligge i seng, jeg ligger bare og chiller. Jeg sætter noget kinesisk musik på, og bare lægger mig tilbage, og bare hører noget kinesisk musik, og bare slapper af. Alt er ikke sjovt, hvor det er bare det der med, at folk har fået det der indblik af mig, at de bare tænker, ham der er bare sjov. Hvor jeg fandme også andet end sjov. Altså, der ligger mere i det. Der ligger meget mere i det. Men tilbage til Morten og Alexander. Altså, Morten er også mega fucking fjollet i virkeligheden, men han er også nede på jorden og stille og rolig og går med briller og står der i morgenkåbet og står, man, man skal ikke lige have en, yeah. Og Alexander Husum, han er da også totalt, Alexander er også totalt chill i virkeligheden, hvor jeg tror bare, det der med at lave en YouTube-video, jeg tror bare, du er bare nødt til at komme op i et gear, for at det bliver underholdt. Fordi hvis jeg lavede sådan en video her hver gang, hvor jeg bare sad, fordi nu kan jeg godt høre i forhold til, da jeg startede videoen, nu er jeg kommet i gang med at snakke, så nu er der lidt mere gang i mig og stemme og sådan noget. Men det er stadig, det er bare min rolle, der kører op nu-agtigt, ikke? At det der med at lave YouTube, det er ikke bare at sætte kamera op og bare sidde og snakke. Fordi jeg føler ikke, at det er en YouTube-video. Det gør jeg ikke. Jo, det gør jeg, men jeg føler ikke, at den er underholdt. Du ved, jeg vil ikke sidde og se sådan noget. Så skulle det være fordi, at jeg bare tænkte, okay, jeg elsker den her person. Men det er der åbenbart også nogle af jer, der gør derude. Og det er også derfor, jeg tænker, at jeg bare vil vise over for jer, okay, altså, jeg er også sådan her i virkeligheden. Jeg tager også på dates. Jeg har lige været til teoriprøve lige her for 3 timer siden og bestået. Så det er bare mega glad. Altså prøv at høre. Dog går jeg ikke i gymnasiet, men jeg har masser gymnasievenner, tager til fester. Vi laver alt muligt. Jeg deler piger, og så går det ikke. Og så skriver jeg menu. Men sådan nogle ting ved I ikke, fordi det er ikke det jeg laver på YouTube er ikke helt personligt, selvom det er personligt. I ved godt, jeg har en hund og sådan noget, og I ved godt, jeg har en mor og far, men altså, I tænker da sikkert også, at mit forhold til min far bare er mega fjollet og gang inden far. Med mig og min far, det, vi bliver da også uvenner, og vi snakker også bare sådan her, og ja. Der er mange ting, men altså, jeg føler bare virkelig for, at jeg aner ikke engang, om jeg er færdig, når vi er ude, om jeg har mere at sige, men prøv at høre. Jeg fandt den her bog, jeg ved ikke, om I kan se, hvad der står. Der står, livet er sgu dejligt. Og ved hvad, livet er sgu dejligt, og også, jeg vil også bare sige til jer derude, lav hvad I føler for. Altså, jeg droppede ud af gymnasiet for at lave underholdning, til jer, hvilket bare mega nice, der er masser af jer, der gider se det, og nu er jeg også sanger, og jeg skal også lave, jeg laver også snart noget film med halløj og sådan noget, det må jeg ikke sige mere om, men det er også sindssygt lækkert. Jeg vil også bare opfordre jer derude til, at lave hvad I vil. Altså, hvis I har lyst til at lave hvad vil jeg? Jeg har store drømme, jeg har kæmpe planer. Altså jeg vil også slå igennem i udlandet og ting og forskellige sager og sådan noget. Der ligger bare meget mere i det, tror jeg. Og så vil jeg egentlig bare, du ved, så er det egentlig bare første video, hvor det bare kun er mig, og jeg sidder helt alene. For andre er det ikke fjollet, du ved, det er ikke underholdning, eller det er vel underholdning, men du ved, ja.
Jeg tror simpelthen ikke, jeg havde mere at sige. Det var bare... jeg følte bare for at komme ud med noget. Jeg er ikke fjollet hele tiden. Det er egentlig det. Det er egentlig det, jeg vil vise for jer. At jeg skulle også bare en helt normal gut, der også er glad for tøser og vennerne. Men ja, det er ikke alt for den gang. Smid et like og prøv at høre. I skal ikke tro nu, at alle videoer bare kommer til at være sådan for nu af, hvor jeg bare sidder og bare snakker og stille. Der er sikkert også nogle af jer, der skriver, Albert, vi vil meget hellere have, at du er sådan her. Men det er et personligt valg, jeg har taget. Jeg skal selvfølgelig nok være mere sådan her, altså og bare stille og roligt og chill. Men selvfølgelig, der kommer også noget underholdning i det, og nogle grinerende ting. Så ingen negative ting, kun nice ting. Intet hate mod nogen eller noget. Og der kommer også, altså der kommer, vi er sindssygt i gang i studiet lige nu, og bare producerer, og der kommer snart ny musik, og I skal glæde jer, og hvad ved jeg. Jeg gider ikke tage mere af jeres tid. Og for satan, der kan... Men altså, Krille er her også. Altså, Krille er også bare en helt normal 18-årig gut, der ikke kun laver sjov. Ja. Krille har sgu også meget på hjertet, og vil også gerne ud med nogle ting. Hvad vil jeg ud med? Det ved jeg ikke. Men jeg ser lille ud. Så når I mødes i virkeligheden, bare kom over. Altså, vi vil sgu gerne snakke. Det er altså noget af det mest hyggelige. Det er så hyggeligt, men I ved bare ikke, altså, jeg synes, det er tit, hvor det virker som om, at I lader som om, I kender og siger, ej, I lavede den video der med Morten, og så sagde I det der, hvorfor gjorde I det? Så bare kom over og sige sådan, hey, I stedet for at sige det der, så kom over og sige, hey, hvordan går det? Nice at se det her. Fuck, du laver luksusvideoer. I stedet for måske sådan noget der, som om I tror, I ved noget om os. Fordi ting ikke altid, som de ser ud. Nu har jeg sagt, jeg har lige vist den. Livet er godt. Livet er sgu dejligt. Livet er sgu dejligt, og det er det. Men prøv at, jeg vil bare sige farvel, og så... Og så like den her video, og kommentere. Kommer mere underholdning. Det er det jo bare for at vise jer, at jeg er også sådan her, og Krille også sådan her. Men I får altså stadig ikke min Snapchat at vide. Ej, den er stadig hemmelig. I kan også mærke mig, at Krille er nogle fjollede personer, når vi er sammen. Altså, det er jo ikke fordi, ja. Det er jo ikke fordi, vi ikke er fjollede. Vi er sygt fjollede, når vi også er sammen. Men jeg har bare også den her side, hvor man også bare sidder helt normalt, og også bare laver. Hvor man også bare snakker, og bare helt rolig, og ja. Det her, det er bare en af mine sider, og det er bare en af Krilles side. Vi har mange sider alle sammen. Vi ses, mand. Farvel. Tak fordi I klikkede ind. Og så klik ind på en anden video, og hør min sang, hvis I ikke har gjort det nu. Vi ses!